nej. Mille, kan du fortælle mig, hvad farmor hedder? Far her. Hvad hedder farmor? Mette. Hvad siger du? Mette. Hedder farmor Mette? Hvad hedder far? Emilie, hvad hedder far? Hej. Og hvad hedder moster? Martin Anne. Og hvad hedder farfar? Isse. Og hvad hedder mormor? Isse. Nej, mormor. Mamma. Janne. Ja. Og hvad hedder oldemor? Bibi. Og hvad hedder mor? Kimi. Ja. Hvor er du dygtig. Hvem er oppe i dagplejen? Vivi. Ja, og hvem mere? Lukas. Lukas. Og hvem mere? Lærke. Lærke. Og hvem mere? Hvem er mere deroppe, Emilie? Hvem er mere oppe i dagplejen, skat? Hvad laver du? Og Lilleur. Hvad siger du? Hvad gør du? Lilleur. Siger du vinduer? Ja. Det er også næsten det samme som vindruer. Ja. Ja. Emilie? Hvad hedder ham her? Peter. Winston. Og hvad hedder ham her? Bamse. Og hvem har du fået bamse af? Mamma Bamse. Ja, det er mormor, der har givet dig bamse.